begynder vi op. Ja. Ja. Hej. Hej. Vi vil fortælle lidt om, hvad der skal ske her den 24. januar, når vi mødes i den regenerative studiekreds. Og vi skal jo mødes ved Langesø i Morud på Midtfyn. Og vi har lavet et helt fantastisk program til jer. Vil du ikke fortælle lidt om, hvad det er, vi skal, Christine? Jo, det der fantastiske program. Jamen, vi skal for det første, så skal vi jo mødes. Og det er jo i sig selv en stor begivenhed. Og så skal vi lære hinanden at kende. Vi skal ud og gå en tur. Og så skal vi arbejde os ind i forhold til, hvad er regenerativ selvledelse. Og så skal vi slutte med at snakke lidt omkring, hvad er læring. Og det her med læring, det ved du noget om, Jonas. Jeg er i hvert fald optaget af, hvad det er, der sker, når vi skal til at forstå sådan nogle nye paradigmer, når vi skal til at forstå nye måder at se os selv, se verden på. Hvilke potentiale har det, og hvordan kan man arbejde med det, både i forhold til sig selv, men måske i virkeligheden det, der optager mig mest, sådan rent organisatorisk, når man på den måde introducerer nye begreber, nye måder at tænke og være på i verden. Hvad sker der så? Og det tænker jeg, at vi sammen skal udforske og være nysgerrige på i den her studiekreds. Og så kommer der nye hoveder. Vi var på stykker, der var samlet her i efteråret, men der kommer flere til. Så vi tænker, vi er sådan et par håndfulde, der skal ud og gå en dejlig tur. Og noget af det, Jonas og jeg vi snakker om i dag, det var det her med, at der er sådan en god energi i det her med, at vi kalder det en regenerativ studiekreds, fordi at man skal ikke kunne noget, før man kommer. Det er jo et læringsrum, hvor vi skal udforske det regenerative sammen. Så hvis du kommer og tænker, jeg ved jo ikke noget om det, eller det har jeg ikke hørt om før, eller hvordan gør man det her, så er det jo netop det rum, vi skal skabe sammen. Det er at gå på nysgerrighed på opdagelse i det regenerative sammen. Så det vi tilbyder her, det er for det første, at vi har samlet hinanden, jer og os. Der er lagt en plan for dagen. Der vil være et ganske kort oplæg omkring regenerativ selvledelse, som afsæt i den udmærkede artikel, som Christine har sendt med, og som hun vil tage afsæt i. Så vil vi drøfte sammen, hvad skal sådan en studiekreds kunne? Hvad skal vi være nysgerrige på? Hvem kan byde ind med hvad? Og så vil vi have en kort samtale til sidst over en kop kaffe omkring forskellige læringsforståelser. Og det er i al sin enkelhed det, vi skal bruge de her 4 fine timer sammen med fredag den 24. januar. Og vi glæder os meget til at se dig. Hej.